Velkommen til denne lille introduktion til vores virtuelle lab i gel elektroforese. En lille indledning til, hvordan man kan hjælpe vores elever igennem den her simulation. Vi starter, og vi kører kun på level 1, og det vi kan se, når vi læser igennem, er, at der her altså bliver kigget på farvestoffer. Farvestoffer, der er negativt ladet, og derfor bliver trukket mod den positive pol. Og jo mindre de er, jo længere vil de komme. Vi trykker Next. Vi kan se, hvad det er, vi har at gøre med. Hvis vi har lyst, kan vi trykke på det og få lidt viden om det. Men det er altså vores tre samples, en buffer, det er vores finpipetter med tilhørende spidser. Vi har vores agarosegel og et elektroforesekammer. Vi har en strømforsyning med ledninger, og vi har en mikrocentrifuge og en affaldscontainer. Vi skal nu prøve at forestille os og forudsige, hvad der kommer længst. Det er vores hypotese, og det vi kan se, det er altså, at den gule, den er mindst, den blå er den næststørste, og den lilla, det er den største. Vi forventer altså, at den gule kommer længst, den blå kommer næst, og derefter den lilla. Vi vil senere hen erfare, at fordi det her det er farvestoffer, de har forskellige ladning, så bliver det her ikke den rigtige, men det vil være baseret på vægt, det forventelige, baseret på størrelse. Og da det er størrelse, der er vigtigt inden for DNA, så vil det her også være tilfældet ved DNA. Men det her er som sagt det er et farvestof, vi skal til at adskille. Så nu skal vi altså gøre det, der står. Så når der står, at vi skal selekte agarosegelen, ja, så er det altså fordi, at vi skal have vores agarosegel hernede i. Vi skal orientere den, om den er rigtig, vi trykker, og vi sikrer os, at det kan vandre i den positive retning. Herefter, så skal vi have lukket, så vi skal lige have tilført vores bufferopløsning først, og så kan vi ellers gå videre. Vi skal nu have åbnet for centrifugen, og vi skal have vores blandinger over i centrifugen. Lad os gå ind i centrifugen og få det her fordelt, så der er balance. Vi tjekker, at der er balance, og det er fint. Så vi kan nu gå ud og lukke, og vi kan trykke og sige, at der skal startes. Nu har vi fået centrifugeret vores farve, så vi kan gå ud og få dem taget op igen. Vi bevæger dem over i vores beholder ved at tage dem over det her punkt. Og vi efterlader vores udstyr, som vi fandt det. Nogle gange vil de ikke stå i den rigtige orden, og så skal vi lige tage dem op og putte dem ned igen, indtil det punkt bliver accepteret. Vi får nu at vide, at vi skal lave et note. Vi kan jo passe det bare stille os og sige, at vi har solution 1 in lane 1, og så fremdeles med 2 og med 3, så vi kan se, at vi har altså vores opløsninger i de her forskellige lanes. Det er jo kun 3 opløsninger, og det er 3 lanes, det er forholdsvis til. Nu skal vi vælge vores vores P20 mikropipette, og vi skal have sikret, at der er 10 mikroliter. Bemærk, at det ligner, der er 20. Der er kun 2 mikroliter her. Det er 2,0. Så vi skal have den op på 10. Det bliver for mange. Der har vi save volume. Nu har den 10 mikroliter. Og vi skal åbne denne her boks, der passer til. Nu kan vi føre denne her over. Og har nu en pipettespids. Lad os få lukket efter os. Og vælge 1'eren. Så vi nu kan gå ned og pipettere fra den. Når vi skal presse på pipetten, skal vi ned til det første sted, den giver modstand. Og nu kan vi tage den hen, og vi får at vide, at vi skal lukke for solution 1, så den ikke bliver kontamineret. Derefter kan vi overføre denne her til vores elektroforesebuffer, hvor vi gerne vil overføre den til lane nummer 1. Og vi trykker, men vi vil kun have ned til punkt nummer 1, blups, fordi hvis vi får den presset for langt, så kan vi komme til at lave bobler dernede. Vi vil gerne smide vores pipettespids ud, eject tip, bum, hvilket bringer os videre. Nu skal vi have nummer 2 og nummer 3. Vi putter på, vi lukker, vi åbner for ikke at kontaminere, vi fører op,
Kun ned til punkt nummer 1. Vi lukker efter os. Vi kører den hen i vores punkt nummer 2 her. Kører ned. Kun ned til den stopper. Og vi siger done. Vi smider ud. Eject tip. Vi åbner. Vi kører over. Vi lukker. Og jeg ved godt, at det er fuldstændig lige meget, at vi ikke kan kontaminere. Så, men nu kan vi lige så godt køre med fornuftig laboratoriepraksis her og få lukket efter os. Så vi kører ned til første hul, eller det første stop. Vi siger done. Vi smider ud. Eject tip. Startet. Lad os hænge ting tilbage på plads. Nu får vi at vide, at vi skal lukke for elektroforesebufferen og tilføre kabler. Vi sætter kablerne i de respektive farver, så vi nu har de rigtige farver. Nu skal vi turn on the power supply. Vi går ind og trykker på power supply. Turn on. Vi skal sætte volt til 130 volt. Der er nu 130 volt, og vi skal sætte timeren til 10 minutter. Hvilket er cirka det halve af, hvad vi normalt kører i lab, men det er for så vidt fint. Vi starter vores timer, den kører ned, og vi kan nu slukke for poweren, vi skal ikke gå nogen vegne med den der. Så vi tager nu elektroderne ud, og vi går ind og kigger ned i vores elektroforese. Nu kan vi se vores resultater. Og som vi kan se på vores resultater, så forventede vi, at den gule skulle komme længst. Det gjorde den også. Vi havde forventet, at den blå skulle være den næste. Den blå er den mindste. Og det skyldes simpelthen, at der er forskellig ladning, som de også fortæller hernede. Men vi kan se, at det vi får, og det vi havde forventet, det er nøjagtigt det samme. Det er altså den her ladningsting, og det er ikke et spørgsmål om at forstå gelelektroforese. Det er en lille finte, de har taget med her, at farvestoffer altså kan have forskellige ladninger. Det vil ikke være tilfældet ved DNA. Så tak skal I have. Jeg håber på, at eleverne nok skal finde ud af det.